Cool. Miguel, the novel. Take one. Mick L. Jagger. Han førte den unge pige ned mod den lange gang bagerst i lokalet, som ledte til baglokalet og toiletterne. Der var frit valg mellem herre, dame og handicaptoilet. De handicappede havde bedst plads. Det havde de altid. Så det tyndblege pigebarn blev slæbt ned mod det kørestolsvenlige toilet. Michael Jackson-pigen sad helt stille og initiativløs på knæene af sine sorte gamasjebukser, sikkert for H&M, og kiggede op på ham med underdanigt tikkende øjne, som hun sad ved skafottet og bad ham skåne sit liv. Det gjorde han, men han skånede hende ikke for straf. Straf for at være en yndig og tidlig forfalden småpige på den forkerte musikerbar efter den forkerte fodboldkamp. Han var vild med tanken om, at han lige havde fået den lille generte pige til at ydmyge sig selv oralt på det kolde, grønne flisegulv. Hans musik og timelange charme havde fyret så godt op for pigen, at hun var parat til at gå ned på et beskidt toilet og nedgøre sig for at tilfredsstille ham. Men en ting var tanken, en anden var akten. Det gør intet godt for et blowjob, at pigen er genert, usikker og uerfaren. Han kunne næsten ikke mærke noget, og det han kunne mærke var dårligt. Hun havde slet ikke forstået at veksle mellem munden og hånden. Begge hænder holdt fat om hofterne på ham, og de flyttede sig ikke. Det var der ikke noget at gøre ved. Han havde ikke tid til at oplære hende. Hun så forskrækket ud, men trak sig ikke. Dotty øjnene kneb sig krampagtigt sammen, og den forcerede synkebevægelse rummede. Med løbende mascara kiggede hun op på ham, og det spiseforstyrrede ansigt så mere indsunket og bedrøvet end før. Han åbnede døren og lod hende gå forrest ned mod Hvide og veninden, som den noble gentleman han var. End of story.